Denne film er en lille teaser for en senere film, du skal glæde dig til at se her på Agritech Medias YouTube-kanal. Jeg er nemlig i det sønderjyske, hvor jeg besøger Christian Samuelsen. Filmen kommer primært til at handle om kartoffeldyrkning, som er i fokus her på bedriften. Og vi skal lige have nogle billeder med fra forårsarbejde. Derfor venter hovedfilmen med at komme. Men du får som sagt en lille teaser, fordi Christian han har givet 20% kapacitetsforøgelse til sin optager ved at sætte en afpusser i frontliften af traktoren. Ja, hvordan hænger det sammen? Du får efter en kort reklamepause en lille teaser for besøget her ved Christian Samuelsen. Fordi jeg synes, det er så aktuelt lige nu her, når I alle sammen har travlt med at tage kartofler op. Det kunne jo være, at I skulle tage forbi og se, hvad Christian han gør for at få noget inspiration til jeres næste vinterprojekt. Det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Du tager kartoffel op, Christian? Ja, det er det der. Og her i sæson 2023, der har I fået en ny optager? Ja, det har vi. Vi er gået fra sådan set fra at køre selvkørende i små 20 år til at få en traditionel bag i traktoren igen. Og hvordan kan det være? Jamen, omkostningen blev for store på den selvkørende vi havde. Vi ville også rigtig gerne have en ny selvkørende. Men det synes jeg ikke rigtig hang sammen. Så mangler vi en ekstra traktor. Og så for at det hele det gav mening rent økonomisk, så skal vi vælge. Så blev de så kommet med den her model, hvor den har en stor tank. Og vi synes, den har en kanon rensekapacitet. Så blev valget faktisk på den. Det er mange, der mener, at vi ikke kan nå at tage det op. Men, hvor mange hektar er det i år? Vi skal over 385 selv. Det var selv, og så kører vi lidt uden os, og godt 400 hektar skal vi over.
også forholdsvis meget til sådan to række. Ja. Men nu har vi kørt i 14 dage, og vi er rigtig positivt overrasket. Og faktisk en fjerdedel af os ejer her i Lopper. Så det går bedre end forventet? Vi havde regnet med, at vi skulle bruge 20-30% længere tid på at tage op. Kontra den selvkørende, men vi tager faktisk mere op i timen med den. Og hvad er det, der gør, at du tror, at I tager mere op i timen med den her kontra den selvkørende? Jamen, det er ren rensekapacitet på den. Vi kører jo hårdt op så stærkt. Det kører bare ind i maskinen. Det er aldrig noget, der er bøvlet med at få ind i indfødet. Og så aftoppen, vi selv har lavet, den mener vi jo selv giver 20%. Ja, for lige præcis aftoppen, det er jo lidt speciel ting, I kører med her. Ja. Må ikke være, I kommer i tanke om, I vil lave sådan en løsning? Jamen, vi har en nabo, der har kørt med det i et par år, og så har vi nogle andre kolleger, der har kørt med det i et par år, hvor vi er ude at kigge. Og de har alle sagt, at det er det eneste nu. Og så har vi bare vidst, hvad der er, at hvis vi skulle det her, så skulle vi være klar på starten her, hvis vi står der i hjertet, vi skal med. Det har vi ikke fortrudt. Så har jeg nogle dygtige folk, der kan noget selv, så har de selv været i gang med det værste. Fordi at, det skal jeg ikke have æren for jeg har til tårne på. Og hvor meget kapacitet for øvelse tror du, det giver, at den er ude foran? Vi har prøvet at slukke. Hvis vi kører 6 km i timen slukken, så skal vi ned og køre 4-4,5. For at den kan sagtens æde med 6, men så spiller den kartoflerne bagved. Og det, der giver kapacitetsforøgelsen, det er simpelthen, at bladene lige kommer af stænglerne? Ja, bladet kommer af stænglerne, for at de har nemmere ved at ryge med igennem topgaden. Men det er en hård fin balance. Hvis du tager for meget af stænglerne væk, så ryger stænglerne over med i tanken. Så du skal kun lige tage bladmassen, for at det er åbent. Så det er lige med at finde den rette højde der? Ja. Og her i år, der er I også begyndt med at køre med udbytteregistrering på optageren? Ja, vi er med en forsøgsordning ved vores hovedkontor KMC, som jeg aldrig er medlem af, eller med og jeg, eller hvad du kalde det. Og der er vi fire landmænd, der er valgt ud, eller blevet spurgt, om vi ville være med til at lave en masse stenforsøg. Så det kommer ud i store forsøgsskaler i forhold til små parceller. Og i det samarbejde der har vi fået tildelt udbyttekort til optagen, eller udbyttemåler. Hvordan kan måle udbytte og lave udbytte på? Og hvordan er det? Hvordan måler du udbytte på optageren? Der er skiftet to ruller ud på sorterbåndet, som må der sætte vejceller i nu. Så den vejer lige inden det kommer i tanken. Og så kan vi taste ind, hvor mange procent den er smustet til regnene. Så det passer faktisk rimelig nøjagtigt, når vi ved, hvor mange biler vi skal laste her, så bare går efter det. Og det regner I kan bruge det til? Er det at vide meget til op, eller kan regne I også med, at I kan bruge det til andet? De kort her efter sæsonen? Ja, vi synes egentlig, det er interessant, selvom vi synes, det har regnet i halvanden måned, så har vi været over i nogle pletter, hvor vi ikke vandt i juni måned, eller der har bare været nogle pletter på 50-100 meter, hvor vi ikke kan gå noget, så kom vi i dem, så kortet faktisk 100 tønder per hektar. Og hvis du så regner det ud med afregning, så er det jo voldsomt tal. Men det er vi da glade for, at vi får noget for det arbejde, vi har lavet på vandmaskinen. Ja, så der er syn på sagen der, det er ret tydeligt. Ja. Det samme med i år har vi ikke sprøjtet mod lus ude ved hegnet. Vi troede faktisk, det gik. Men vi kan her det slaget med det samme jo. Førhen der kørte man sådan, det var okay. Men her det er syn på sagen. Så kan det her få jer til at ændre nogle arbejdsgange til næste år, tror du? Det tror jeg, det kan. Det er vel også at kunne hæve udbytten fremadrettet. Det er jeg helt sikker på. Så kan du se udbytte, hvor mange tons du har taget op på marken, hvor mange hektar du har gennemsnit, hvordan er marken. Og så kan vi så tage plads ind der, hvis vi vil indveje dem, eller hvis vi kalibrere væk. Ja. Og du kan godt vente dig til nu at sidde og kigge bagud? Ja, det er selvfølgelig det eneste ulempe ved, at vi er gået fra selvkørende til. Men jeg synes faktisk, vi sidder mere behageligt i traktoren. Så kan vi jo dreje sæderne så egentlig til siden med det nye model, så det er rigtig godt tilfredse.
hvordan siger du det? I kører ikke resten af sæsonen med den traktor her? Nej, vi må jo indrømme, at den er spændt for. Og hvis vi skal blive ved med at beholde den traktor, så skal det ske noget andet, fordi den er hård på olie. Så vi opgraderer lige til en, der kan noget med noget mere olie fra om en uge. Det glæder vi os til. Vi har faktisk kørt noget, der er helt nede ved sådan, når vi rammer 8 km i timen, så dør traktoren. Så er der ikke mere at give jer? Så er der ikke mere at give jer, så er der udfød. Ikke fordi jeg har behov for, at vi kører meget stærkere. En traktor, der er 100% belastet 2,5 måneder i træk, det er karbon i sådan. Nej, det tror jeg, du har ret i.